Ingen opposition her sammen. Vi kan godt tage lidt med. Ja, det er fint. Politistaten. Rigtig godt. Så er det militærstaten. Det er det nemlig. Det er de stærkeste. Tak skal I have. Da jeg kom her til Odense i dag, og havde været her i et par timer, så troede jeg, at det her ville blive sådan en af mine helt store dage. For lige pludselig så jeg nogle medlemmer af Folkebevægelsen mod EU være rundt med en kiste, og jeg tænkte, nu har de der for Guds skyld endelig begravet den forening. Noget kunne tyde på, at det har de ikke, men de havde nu nok meget god grund til det da. For det vi fejrer i dag, det er jo et grundlæggende skifte i europæisk historie. Det vi fejrer i dag, det er skiftet fra et egoistisk, nationalistisk Europa til et frihedens, fredens Europa. Enhver, der sætter sig ind i europæisk historie, ved jo, at blod og atter blod har været kendetegnende for vores kontinent. Men pludselig har vi altså 25 lande, der er gået ind i et frivilligt, tæt, bindende samarbejde. En gang imellem, når jeg hører de rigtige modstandere, nu er der heldigvis jo ikke så mange tilbage af dem, junibevægelsen er jo af til helt fornuftigt at høre på, men de rigtige gammeldags, stenhårde modstandere, så undrer jeg mig en lille smule over, hvad det egentlig var, der var så fantastisk ved det gamle Europa. Hvad er det, der er så fantastisk at vende tilbage til, når man kender Europas historie? Jeg har ikke noget problem med at være konservativ i tankegang, men man skal jo ikke være så, jeg sagde tankegang, jeg sagde ikke noget om, hvad partiet render rundt og laver i øjeblikket, jo vel. Men man skal jo ikke være så gammeldags, og alt er godt bare fordi det var sådan en gang. Derfor synes jeg ikke, der er meget fremtid i at tænke på en tilbagevenden til gamle tilstande. Nej, vi skal løse problemerne ved at stå sammen i stedet for at bekæmpe hinanden. Og problemerne, jo, de kræver et samarbejde for at blive løst. Der er mange succeshistorier i EU. Det er ikke altid det, medierne vil snakke om. EU tegnes jo ikke af skandaler. EU tegnes jo ikke af byråkrati. EU tegnes jo ikke af landbrugsstøtte. EU tegnes jo af den ene succeshistorie efter den anden, som bare har måske lidt vanskeligt ved at komme frem. Euroen er jo et godt eksempel. Kan I huske kampagnen mod den? Euroen er en katastrofe. Euroen vil aldrig blive stærk. Euroen kan ikke gøre sig i verden. I dag er euroen næsten lige så stærk som dollaren. Den bliver brugt internationalt. Når man kommer rundt i dele af verden, vil de faktisk hellere have en euro, end de vil have så meget andet. Jo, det er en succeshistorie. Der er et politisk opgør i gang i EU i øjeblikket. Det samme opgør vi også har i Danmark. Et opgør mellem de mennesker, som ønsker et samfund, der alene bygger på junglelov og konkurrence overfor dem, der også ønsker på et centralt ansvar, en solidaritet. Vi kan lige så lade være med at skjule det for hinanden. Sådan er det her, og sådan er det også i EU. Det her ja-nej-diskussionen jo forpestet i årevis. Vi har ikke fået taget den diskussion. Men for en CD'er, der er det altså vigtigt, at når vi nu glæder os over, at de 10 nye lande er kommet med, så er det her spørgsmål om at give en miljømæssig lighed i Europa. Det skal ikke være en konkurrence på dårlig miljø, der foregår hos os. Nej, vi skal have en miljømæssig lighed. Vi skal have en økonomisk lighed. Jo, vi skal styrke de østeuropæiske og centraleuropæiske landes økonomi, sådan så de kan være med. Jo, vi skal have et trygt Europa, for vi skal også have en kriminalitetsbekæmpelse, der er fælles. Og jo, vi skal have et sikkerhedspolitisk sikkert Europa. Jo, Mogens Kammer, og derfor skal vi have Tyrkiet med, for det handler ikke om arbejdskraft i Tyrkiet, det handler om sikkerhedspolitik. Og udelukker vi tyrkerne, så sker der netop det, du frygter, nemlig at de vender ryggen til de europæiske værdier. Jo, der er meget almindelig politik, der skal gøres i EU. Men alle tilhængere, som jo har en eller anden ret til at fejre den her dag specielt,
fordi vi har kæmpet for det i så mange år. De er op mod nogle kræfter, som ikke altid er lette at have med at gøre. Den 30. april i år kunne man se i TV-avisen, at hovednyheden var, at man nu for fremtiden kunne købe et badeværelse i Polen til halv pris. Og det havde man så en fin historie om, og man havde også en nydelig ung dame, der på et tidspunkt havde besluttet sig til at købe sådan et badeværelse. Da jeg så den historie, så blinkede jeg lidt, og så tænkte jeg ved mig selv, det var godt nok specielt. Om 4,5 timer bliver de første 5-6 lande fra Øst- og Centraleuropa medlemmer af EU. Om 5,5 timer bliver resten, og så er hovedhistorien altså et badeværelse til en halv pris. Og hvorfor er det så sådan hos os? Jo, det er det måske, fordi vi mangler de tusindvis af hvide kors, som de har i Nordfrankrig. Vi mangler måske erindringen om Dresden og Hamburg og London og Rotterdam og alle de andre byer, der blev mast under krigen. Vi mangler måske erindringen om gidslerne, der bare blev skudt ned på gader og stræder under en besættelse. Vi mangler måske erindring om, at et brændende Europa faktisk rammer mennesker. Jeg underkender ikke den danske modstandsbevægelse, tværtimod. De gjorde meget godt for Danmark. Men jeg underkender, at vi har forstået i Danmark, at brænder Europa, så brænder vi med. Og det er den holdningskamp, vi skal vinde. Og det er den holdningskamp, vi skal blive ved at gå ind i. Og det skylder vi de mennesker, der kæmpede for frihed tidligere. Det skylder vi de mennesker, der var med til at bygge EU op. Men det skylder vi altså også vores børn og vores børnebørn, der skal kunne blive ved med at leve i et samfund, der både har fred og frihed og økonomisk stabilitet. Derfor er den 9. maj en rimelig vigtig dag. Det kan godt være, at der er mange, der endnu ikke har husket på det, men jeg er overbevist om, at det internationale samarbejde, der er i EU, det er så unikt og så fantastisk, at det også vil bære ved i mange år. Og dermed kan man sige, at der er en selvstændig logik i at rende rundt med en kiste, når man er imod det samarbejde. Tak for ordet.